nu skal vi simpelthen have noget musik, mine damer og herrer. Og hvis vi snakker musik, så bliver det simpelthen nødt til at være noget dance hall. De er nomineret til publikumsprisen på lørdag til Danish Music Awards. Og en pris mere. De har leveret sommerens soundtrack for Damien Ynglings Soda One. Her er Klumpen og Raske Penge, og ikke mindst også Top Gun! For det er min yndlings sodavand, og I ved, den går langt ud over din forstand. Jeg drikker den hver dag, og jeg vil gerne have mere. Men de tomme fisker, de bliver bare flere og flere. For det er min yndlings sodavand, og I ved, den går langt ud over min forstand. Jeg drikker den hver dag, og jeg vil gerne have mere. Men de tomme fisker, de bliver bare flere og flere. Jeg er ikke sådan en deodorant-reklame-agtig fyr, som der laver finrestrator og giver gaver, der er dyr. Jeg er mere den type, som du lugter, før du ser. Du beder mig hold igen, men så tør jeg endnu mere. På overfladen er jeg måske nok en kæmpe nar, men indeni der kunne jeg være en udmærket far. På mange måder er jeg stadigvæk et lille barn, så hvem kunne være mere erfaren? Jeg lover dig dårlig, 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 min dame. Du skal den og hår, men nu giver mig kærlighed. Du går rundt og er min allerbedste vane. Og hvis du vender på hovedet, så ved du, jeg vil beskide. Jeg sagde, at du kan lige så godt droppe det. Ja da. Jeg er ligesom jeg er. Og der er ingen, der kan toppe det, for jeg er den bedste til at være sådan her. Mix mig! Lad mig være meget snel, tag mig ligesom jeg er. Kikset eller speciel, ellers lad mig helt være. Jeg har et tjek på meget snel, og du synes jeg er sær. Men tag mig alligevel, for det er den jeg er. Jeg er kriminel. De er kriminel. Jeg bor i en landsby, inde i en storby. Storby. Hvor du kan få en kebabret, right. Der slår alt andet, du har smagt. Jeg er en af de lokale, der hvor jeg bor. Jeg er en af de normale, der hvor jeg bor. Ingen har problemer med mig, der hvor jeg bor. Breinholt, han hænger med mig, der hvor jeg bor. For de har sexfaktor. I går ikke til audition, I det er X-faktor. Og alle for de siger, I er ekstra lækre. I skinner lidt for meget til TV. Yeah. Du ser os tit på TV2, du ser os tit på TV3. Finder sit ansen ind i skala. Hvis du tjekker os på scenen, ved jeg lige, hvad du vil have. Danmarks ungdom for evigt fra nu af. En mand, de kalder klubben, han er fuld af talenter. Monique. Chef for at lyde, så jo, vi er fuld af talenter. Synger mere perfekt end en guitar, der er stemt for. Hvor jeg ridder rydt, men vil vi aldrig blive glemt. For 100 stjerner, når det er maksimum af 5. Piger bobler op, hver gang de hører vores stemme. Pernille Rosendal, jo, hun vil knalde mig igen. Og Anders, han forfølger mig hver gang, at vi skal hjem. Vi har en gæst med i aften. Yeah. Dirk Jan. Det er gerne spillet for os. Original Revelation. 80'erne, Dirk Jan. Kom ind. Yeah. Ja, og jeg siger, pige, du må få dig en hobby. One. Original klumperen, han siger, pige, du må få dig en hobby. En hobby, ja. Yeah. Få dig en hobby. Alright. Jeg siger det til dig nu igen. Du må få dig en hobby. Nok ting skal gøres, og nok ting de skal forstås. Det er først nu jeg fatter, at det hele ikke kan nås. Prøvet i 3 år, men jeg kom ingen vej. Spillet med i spillet, og jeg legede med på lejen. Brugt den tid jeg havde, men det var aldrig nok. Aldrig glad det eneste, som jeg hører fra dig, det brok. Nok mennesker, som du synes, der er rigtig interessant. Jeg burde fortælle dig sandhed, men du er en ignorant. Hvad? En ignorant. Hvad? En ignorant. Med på løn. Men jeg blev glad. Første gang du sagde, du elskede mig, og jeg tænkte, hvad? Hvad ved du med en hasoman, der lige har været i bad? Jeg synes, at du var smuk, og jeg synes, du var speciel. Du synes det samme om mig, og det var jo min held. For pige, jeg er ikke ked af de ting, som jeg har gjort. Tænker lidt tilbage, så virker det helt sort. Men hvad skal jeg gøre, og hvad skal jeg sige? Hvad skal han sige? Ingenting for vores ting, den er forbi. Hvad? Den er forbi. Hvad? Den er forbi. Oj. Ja. For hun kan lide mig, for jeg er ikke ligesom de andre. Hun er med mig, for jeg får hende på andre tanker. Hun ved, hvad hun skal, for hun kan selv klare sig. Hun er med chef, og hun vil ikke have nogen andre. For hun kan lide mig, for jeg er ikke ligesom de andre. Hun er med mig, for jeg får hende på andre tanker. Hun ved, hvad hun skal, for hun kan selv klare sig. Hun er med chef, og hun vil ikke have nogen andre. Så sender den her ud til søstrene og makkerne. Og makkerne! Der står og chiller ind på trapperne. På trapperne! Herinde ligger folk med nakkerne. Med nakkerne! For 80'erne, de er på knapperne. Jeg siger sådan her, jeg siger original lysstil igen, det er en original sysstil igen. Det kom til the one, det er top til the gun, det er ham vi kalder Raske Penge. Det er alt det pot, de har slang, som der bokker ud over den ting. Folk er med varme tønder, der er uden for, som der kommer herhen. Wheel! Pull it up! Let's go!
Vi ses Odense i morgen. I chef.